Velkommen til indvielsen af Aarhus' nye og største ladepark her i samarbejde med Clever. Og tusind tak for fremmødet her i kulden. Vi har jo skabt nogle hyggelige julerammer, så vi kunne åbne den her fantastiske ladepark. Tilbage i marts 2021, der startede vi den første dialog sammen med Jesper fra Clever om at åbne den her ladepark. Så den har været lang tid undervejs. 36 udtag det blev den til. 16 af dem er hurtig charger, og de 20 andre er almindelige. Så man kan lade sin bil, tage en kop kaffe, og så kan man faktisk hygge herom, mens man lige får 20 minutter strøm på. Lidt over halvdelen af den CO2, der bliver udledt fra Aarhus, det kommer fra vores biler og vores transportlastbiler. Og forudsætningen for, at vi kan reducere vores CO2-udledning, det er, at vi får omstillet vores bilpark til el. Og en af de konkrete handlinger, man kan tage, det er jo at tilvejebringe den nødvendige infrastruktur til, at vi kan lave en vigtig del af den grønne omstilling, nemlig den, der handler om vores transport. I dag er det jo således, at en tredjedel af alle de biler, der bliver solgt i Danmark, kører på el. Og det vil jo sige, at den transformation, vi har gået og talt om, den kommer nu. Og hvis man bor inde i det centrale Aarhus og ikke har mulighed for at opsætte sin egen ladestander, så er man afhængig af, at der er ladeparker, som den, der bliver lavet her. Som et væsentligt bidrag til, at aarhusianerne kan træffe det valg, det er at gå over på el. Så tillykke med nye ladeparker. Jeg glæder mig til at komme op og stille bilen og lade og få en god kop kaffe og lidt at spise, og måske også få shoppet lidt. Og så komme ud til en bil, der er ladet op. Så held og lykke med projektet, og tak for jeres indsats i arbejdet for at understøtte den grønne omstilling.